kiss for you. Halløj jer derude i jeres dejlige varme sofaer. I dag, der skal vi simpelthen lave noget kage, og vi skal simpelthen... Hey! Ej, det er faktisk ikke kage, hey, vi skal lave burger. Hej Mikkel. Hvad laver I to? Pjok, hvad laver I? Vi er i gang med at optage, Mikkel. Emil, det er mad med trierne, der står også lige bag dig. Ja, det er det. Vil du være med? Har du overhovedet styr på, hvad du skal lave? Ja, jeg skal lave burger. Du ved jo ikke engang, hvor ingredienserne er. Dem har jeg jo sørget for. Hvorhen er de? Øj, altså. Hov, hvad? Løn til... Har du overhovedet set det herovre? Hvad er det? Løn til Emil og Mikkel. Og jeg mor... Åh, der er fisk. Så nupper jeg brødet. Tak. Og der er også lader til dig. Værsgo. Tak, Mikkel. Ja, det var så... Ja, jeg tænker, det er i orden. Jeg nupper brødet, ikke? Det skal ikke være en hemmelighed, Mikkel, men jeg har allerede snuppet noget. Hvad? Din snydepels. Nå, men ingredienserne... Og i dag, der... Ja. Vi holder lige en pause. Ingredienserne ligger her. Vi skal bruge salat, vi skal bruge tomat og brød selvfølgelig. Det skal bruges til at lave en burger. Så ja, jeg tænker bare, vi starter. Har du ingredients på dig? Vi sætter dem lige op på bordet en gang. Okay, er du klar? Mhm. Hvilken side vil du stå i? Til jer derude, som ikke ved, hvad det her det er, så er det mad med trierne. Det er et lille madprogram, mig og Emil, vi har herinde i prison. Ikke også, Emil? Mm-hmm. Og i dag, der skal vi faktisk bruge en af de hovedingredienser, som vi kan få. Det er tomaten. Men Mikkel? Ja? Skal vi ikke lige hurtigt have dagens subscriber op på skærmen? Jo, det synes jeg, Emil. Kommer du med ham? Det er Tommy Hansen. Tommy Hansen. Tillykke til dig, Tommy, med at være dagens subscriber. Og til jer derude, som ikke subscriber, endelig gør det, fordi at vi har fundet ud af, at der er faktisk en del af jer derude, som ikke subscriber, og det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Så endelig hop ned og subscribe på kanalen. Det skader ikke, og det vil bare gøre så glade, og så kan I blive en del af Trier-familien. Ja, altså bare abonnere. Ja, abonner. Abonner. Og det er subscribe. faktisk også det, man skal gøre for at have chancen for at blive dagens subscriber. Så ja. Men Emil, ved du hvad? Jeg synes, vi skal i gang. Ja, så ja, er vi klar. Vent, Emil. Vi skal også lige hurtigt huske at sige, at de der iPhone-covers med trier på, fordi ja, vi har jo sådan en shop, hvor man kan købe trier ting, og iPhone-coversne, de er faktisk, de er ikke udsolgt dem længere, så men vi regner med, at de er hurtigt udsolgt, så man skal vist skynde sig, tror jeg. Ja. Nå, 3 og 2 og 1 og Mikkel, du starter. Okay, hej derude. Hej, velkommen til Mad med trierne. Mad med trierne. Sæson 2, episode 2. Ja. Er du sikker? Emil, hedder det ikke afsnit i fjernsynet? Det hedder ikke episode. Tror jeg. Det hedder ikke episode, vel? Ah, det ved jeg ikke. Afsnit 2. Ja. Yeah. Og i dag, der skal vi simpelthen lave den, altså en klassiker. Vi skal simpelthen lave burger. Og vi skal faktisk bruge en af de hovedingredienser, som vi er mest kendte for at bruge. Og det er simpelthen tomat. Det er faktisk og lige den er lige her. Den er lige der, ja. Lad os lige få et close-up look af den. Vi zoomer lige hurtigt. Zoomer lige hurtigt ind. Bup, bup. Og så hugger du den, Emil. Altså for dalen der. Man kan virkelig ikke samarbejde, hva'? Nå, ja, vi skal også lige hurtigt huske at tale ind i vores splinter nye mikrofon her. Og så skal vi jo lige stampe på det. Det gør du. Ja, du stamper. Imens så henter jeg lige hurtigt noget mad, fordi jeg er sørme sulten. Jeg ved, altså, jeg kan bare ikke vente, okay? Jeg ved godt, at vi skal have burger lige om lidt, men sådan der. Er du godt i gang, Emil? Yep. Okay, du stopper og stamper. Kan jeg lige nå at være med? Ja, du hopper bare. Hopsa. Så stamper vi det sammen, så det bliver en stor klump dej. Okay. Ja, og så stamler jeg det sammen. Jeg hugger det også lige. Og ved du hvad det så bliver til, hva'? Ja, en burger skulle det meget gerne. Må jeg se den? Burger. Prøv at se, folkens. En burger. Og man kan virkelig se, man kan se tomaten, man kan se salaten. Det er bare perfekt. Mhm. Mm-hmm. Så det var simpelthen det, som vi lavede i dag. Og I mad med trierne. Du lægger dem bare over i vores kiste. Ja. Det skal jeg nok gøre, Mikkel. Men jeg vil bare gerne spørge, må jeg spise den nu? Nej. Hvorfor ikke?
vi skal samle ind i vores depot. Det skal vi jo. Har du bare lagt den ind? Ja, okay, nå. Men i hvert fald så, det var det for det her afsnit af Mad med Trierne. Wee! Sådan der, super Emil. Sluk for alle kameraerne. Jeg skal på toilet, Mikkel. Vi ses, Pjak. Vi håber, vi får mere i løn. Haha, det var alt for let, det her. Sådan der. Jeg skal på toilet. Skal på toilet? Prøv at se, der står en der bare Trier-studiet. Det er... Mikkel, jeg smutter lige hurtigt på toilet, okay? Det er bare Jorns. Jeg er lige hurtigt et stykke kage her. Så hopper jeg lige hurtigt. Er hvad? Hvad sagde du, Emil? Emil, et stykke kage? Var det det, du sagde? Hallo? Jeg har ikke spist noget. Ja, okay. Jeg hopper lige hurtigt heroppe i hvert fald imens. Så kan du lige hurtigt få fred ned på toilettet. Emil, har du det godt eller hvad? Eller har du lidt skidt mave? Emil? Hvad? Emil? Emil, er du faldet i? Er du sidder du fast? Emil? Hvad? Hej? Hvad? Jeg troede lige, du sad fast i toilettet, så du svarer mig slet ikke. Hvad er det? Vi kan ikke komme op, Mikkel. Kan vi ikke? Ja, hvis vi gør sådan her. Nej, er du sindssyg? Er du sindssyg? Jeg lånte det bare en, Mikkel. Er en? Hvem er en? Hvem lånte du det af? Ikke nogen. Emil, prøv at tænk dig om. Det der, det kan jo... Det ved... Da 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 da. Det står der. What? Vejen til det frie? Ej, der er også bare vand der alt muligt. Og vejen til lederen, tror du det er kontorvagteren? Det tror jeg faktisk lidt det er, ja. Men det kan da ikke bare være så let. Bare falde igennem toilettet og så er man fri. Emil, vi skal svømme i det, du lige har lavet. Ja. Det er altså ikke... Ja, det er lidt klamt hernede. Er det ikke helt lækkert? Er det kloaksystemet, er det ikke det? Nej. Hvad? Oh. Emil, du skal da ikke svømme i vandet. Det er da mega ulækkert. Hvad gør vi lige? Det ved jeg ikke, Mikkel. Men det er godt nok ulækkert. Ja. Hvad... Ja, jeg ved det ikke. Skal vi prøve, eller skal vi prøve at komme op her? Kan man ikke klatre på en eller anden måde? Hopsa! Ej, nej. Jeg hænger, sådan der. Ej, jeg kan godt finde ud af det, Mikkel. Sådan tak. Der. Emil, ellers så får du får ikke din båd igen. Har du min båd? Prøv at se her. Nå, det kan vi måske... Nej, det kan vi ikke. Nå, okay. Hvad, Emil? Jeg tror, vi bliver nødt til at hoppe ned i en af dem. Men jeg tror bare ikke... Hvad vil du foreslå? Vejen til det frie. Jamen, det er måske bare lidt for... Fordi, det ved jeg ikke. Jamen, jeg ved det heller ikke, Mikkel, faktisk. Det er måske bare lidt for logisk. Måske hvis vi kan gøre sådan her. Nej. Emil, bare... Og så bare springe det hele. Nej, Emil, vi ryger jo selv med i faldet. Nå ja. Men prøv at tænke, Emil. Hvis det her, det virkelig er vejen til det frie. Prøv at tænke, hvis vi endelig kan komme ud af det her. Emil. Vi gør det sammen. Gør vi det sammen? Nej, hvor meget du hopper. Hop. Hvor er det klamt, det her. Ej, Mikkel, jeg så lige... Jeg tror lige, jeg så en komme svømmende. Hvad? Ej, det er klamt. Det er virkelig klamt. Du ved, den jeg skyllede ud i går. Ej, det er virkelig klamt. Hvad? Ej. Det her. Ej, fisk. Fisker Jens? Fisker Jens? Ej, nej. Nej. Vi er havnet i B. Nej. Ej, der er vi ikke. Fisker Jens, hvorfor står du ude i det fri? Emil, kig dig omkring, vi er jo ikke i det frie. Ej, nu bliver vi nødt til at snakke med nogen, så vi kan komme fri. Nu gider jeg simpelthen ikke det her. Emil, nu ved vi dog, at alt det tøj... Hej, Mufi. Emil.
Ja, det er nu, vi har en Nufi, det er lang tid siden, men I prøver, nu ved vi dog, at alt toiletvand fra C, det ryger ud i søen til B. Det gør nok lidt klam for dem, der er i B, vil jeg sige. Ja, det. Ej, Ej, Emil, det er jo ikke meningen, du skal bade i det, vel? Nej. Nej, prøv at komme. Ja, vi hilser lige på folk omkring. Det tror jeg, det er rette at gøre. Det plejer det at være. Ja. Åh, det er Fluffy. Oh my god. Det er Fluffy. Hov. Ej, Emil. Emil, har du ikke trukket nissehue på? Hvorfor har du ikke det? Jeg har da nissehue på. Det ved jeg faktisk ikke, Mikkel. Det er jo den 21. i dag. I morgen, der har jeg nissehue på, okay? Okay, men prøv at se, hvem der er her, Emil. Det er Fluffy. Er det Fluffy derovre? Ja. Okay. Sæt du dig bare op på Fluffys ryg, han bider ikke. Men det må man ikke. Åh, god, Fluffy, vil du mig ikke, eller? Nej. Okay. Åh, Emil, vi skal prøve casinoet i B. Kom. Åh, oh, ja. Yeah. På Letmand. Åh, de koster 19,5. I køber sådan en der. Okay, hvad får jeg? I jackpot, der kan man vinde 250.000. Lad mig vinde jackpot nu, det kunne være så vildt. Kom så, jackpot. Jeg får bare det dårligste, man kan få. Nej. Emil, kan du ikke give mig nogen? Jo, her. Men altså, vi skal jo nok lige her. Åh. Hæ? Det blev... Okay, tak. Vi skal nok lige hurtigt her som plan og sådan noget. Jeg er utrolig sulten. Altså, virkelig sulten. Er du sulten? Ja. Okay, oh, så what? Har jeg noget til dig. What? Igen? Nej. What? What? Giv mig en af dem. Jackpot. Vi fik jackpot igen. What? 0,3% chance. Nej, det er jo vildt. Det er bare vildt. Det er vildt. What? Okay. Ej. Mikkel? Ja? Jeg fik lige jackpot. Ej, du gjorde ikke. Ej, det var for sjov. Må jeg få den der? Hov. Jeg kom til at bruge den. Jamen, du har vel en til i bukselommen? Jeg må lige tjekke en gang, du. Nej. Jeg kan da godt se en. Ja. Ja, det var vist ikke så god, hva'? Okay, tak Emil. Sådan der. Lad os håbe på det sidste her, og så tror jeg stopper i casinoet. Kom så. Ej, okay. Det var virkelig dårligt. Var det dårligt? Ja, det var ikke så godt. Det kunne godt have været bedre. Nu køber jeg mig en selv. Sådan der. Boom. Og så fyrer vi den, og jeg håber på Emerald. Det kunne være godt. Kom så, Emerald. Nej. Okay, ved du hvad, Emil? Jeg er ved at være utrolig sulten efter den rejse der. Og, wow. Jeg har noget til dig. Prøv at se de der celler derinde. Mikkel? Aha. Jeg har noget mad til dig. Har du mad til mig? Ja. Har du lige fået dig ham her, eller hvad? Eller havde du det med? Ja, jeg havde det med, du. Så giv mig det. Okay, her. Hvad? Vi skal da ikke spise brød. Hvorfor ikke? Vi kan jo sælge det mega dyrt. Nå ja, ej. Kom, den her vej, Emil. Vi skal lige hurtigt ned, og så købe noget mad i sporen hernede. Banke på. Nej, Emil, kom. Vi skal slet ikke snakke med nogen af dem der lige nu. Goddag. Ej, Emil. Oh god. Okay, jeg køber mig bare lidt mad her. Duk. Sådan der, Emil, er du tilbage? Du løber bare derop. Og okay, jeg løber med, Emil. Kan du huske, hvor at det sorte marked er? Ja. Kan du det? Jeg tror, det er dernede af. Nå, dernede af? Det kan faktisk
Bah! Jamen, Emil, jeg så godt, du gik derhen. Ah. Ja, altså, jeg kan også godt huske det hernede, faktisk. Og der står endnu. Hvad? Hvad? Det er mit. Jeg vil have det. Haha. Så. Så har vi lige noget blåt og armor der, hva? Ej, du skal ikke. Du skal ikke slå ham. Åh ja, det her, det kan jeg huske. Det er mega fedt. Okay, sådan der. Boom. Så fik man mange moneter, hva? Oh god, Emil. Åh, ja. Det er altså bare godt. Nå, ved du hvad, Emil? Jeg ved virkelig, hvor vi skal gøre os selv, fordi vi havde jo sådan set en mega, mega fed celle i C. Og så ved et uheld, så er vi kommet til B. Altså, man kan sige, det er jo tættere på der, hvor vi kom fra helt til start med, men... Jeg ved virkelig ikke, hvad står der? Hvis du kom herop, er du godt nok sej. Tillykke. Ja. Emilia, jeg tror, vi bliver nødt til at... det ved jeg ikke, lege os ind i en lille celle nu. Emil? Hvorfor det? Fordi vi kan jo slet ikke komme til at snakke med nogen som helst lige nu. Hvorhen er du? Jeg er hernede i spawn. Hvorhen? Hernede... Oh god, Emil. Jeg er der, hvor man kan købe ting. Ja. Sådan er det dig, det der? Ja. Hvad så der? Giv mig lige en high five. Altså, du, er det bare på grund af den der dragt, du har fået på, at du er blevet sådan lidt mere selvsikker? Ah, du må sige, at den ser sej ud på mig, godt ikke det? Altså, jo. Jeg fik så et meget brugt par sko. Ja, og så lige min Bugatti her, hva'? Ja, vi ses, Emil. Jeg hopper herind. Sådan der. Der var endnu en af dem der. Sådan der. Dem får du, Emil. Hvor, øj, der er et værelse lige her. Vi skal have en med en dør i. Der. Brrr, sådan der. Ha, du må ikke komme ind. Nej, jeg har allerede bygget hems. Derop der kan min båd være. Ej, Emil, det skal den ikke. Hvorfor ikke? Det er her, hvor at vores hoved skal være, prøv ikke. Jeg leger lige hurtigt flere dage til den. Hvor mange dage har vi? Sådan der. Okay, så har vi rigtig mange dage. Sådan der. Okay, cool. Nå, Emil, angående, eller apropos Bugatti, ikke? Ja? Du skal jo sådan set til køreprøve lige præcis i dag. Hov, ja. Sådan der. Det skal det jo. Ja. Ja, og faktisk, når I ser det her, så tror jeg, at Emil han har været op til det. Ikke? Ja. Ja, så det bliver jo spændende, hvordan det er gået, om Emil han kommer til at bestå, og om han så har fået kørekort. Det er jo rigtig spændende. Ja. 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 Nå, men Emil, ved du hvad, altså, jeg ved virkelig ikke rigtigt. Jeg tror, vi bliver nødt til at tage fat i nogle af de der... Ja, og det bliver rigtig, rigtig snart, fordi jeg kan snart ikke holde ud mere. Nej. Vi rører hele tiden herhen. Prøv at se den der utætte, Emil. Ej, så er det godt, vi har halvtag. Ja, sådan der. Så vil vi stå herinde under og sige tusind tak, fordi vi gør se med på den her video. Husk at smide like på den her video, hvis der var du nåede den. Det vil betyde så meget for os, fordi så kan smid vi... Smid sådan en her. Det skal vi bruge. Men smid like, hvis I kunne lide den. Det vil betyde så meget for os, fordi så kan vi se, om vi laver et godt stykke arbejde. Og så husk også at smide en kommentar med, hvad... Okay, tror I, at Emil han dumper eller består køreprøven? Ja. Og så husk at subscribe for at blive en del af Trier-familien. Og så gør det også super glad. Og så kan du også have en chance for at blive dagens subscriber. Og ja, og så husk at tjekke vores Trier-shop ud, hvor man kan købe alle mulige fede forskellige ting med Trier på. Vores ting, yay. Det står nede i beskrivelsen, bare klik der. Og så ses vi i næste video. Hej hej. Hej. Mikkel. Ja. Jeg tager altså lige dit hoved, og så smutter jeg. Hvad? Så tager jeg dit. Nej. Hej.